Redefine er min anden single, og det er et nummer, jeg har lavet sammen med Marie Fisker. Og det var faktisk det allerførste nummer, vi lavede til den her plade. Og lige snart, da jeg hørte dem, vidste jeg, at det her skal klart være en single. Altså, det var meget tydeligt for mig. Og det er nok et af mine yndlingsnumre på pladen, tror jeg. Altså, nu kan jeg begynde at se pladen lidt på afstand, for jeg er blevet færdig med at lave pladen nu, selvfølgelig. Og det er virkelig et nummer, som jeg synes holder, også når jeg hører det 117. gang, som jeg har gjort, når jeg sidder og mixer på det. Ja. Redefine nummer var for mig altså, måske faktisk det mest opløftende på en måde i sounden på pladen, og det var jeg ret glad for, fordi det kan sgu også nogle gange blive for dystert og for melankolsk. Det er stadig melankolsk, og det er jo den musik, jeg laver på en eller anden måde, men det, der er en virkelig, virkelig lidt opløftende rytmik, og akkorden er heller ikke alt for dyster, og så Maries vokal er helt fantastisk. Hun har lavet to stemmer, der ligesom smyrer sig om hinanden. Det er ikke tostemmende på den måde, det er ikke nogen to stemmer, der følger hinanden parallelt, men det er ligesom to stemmer, der smyrer sig ind og ud af hinanden hele tiden, og det passer super fedt til nummeret, og gav det sådan en lejende lethed på en eller anden måde, samtidig med, at det har den melankolske undertone. Thank you.